Har du nogensinde tænkt over, hvad der sker, når du f.eks. smider papir ud i skraldespanden, eller henter kakao fra dit lokale supermarked? Vi fælder for meget regnskov, og det er et stort problem. For 50 år siden så vores regnskov sådan her ud. Men bare om 50 år vil det meste af regnskoven se sådan her ud, eller være helt væk. Og du vil ikke have ting som f.eks. papir, cola, bananer, kakao, sæbe eller træmøbler. Men du kan faktisk lave om på små ting i din hverdag, som kan hjælpe regnskoven. Avisgenbrug. Genbrug dit træ. Du kan også støtte en forening. Du kan for eksempel støtte Verdens Skove, WWF og Greenpeace. Og så kan du hjælpe den her lille fyr. I er vores næste generation. I kan hjælpe. Sammen kan vi gøre en forskel. Hjælp med at beholde vores regnskov. Gør en forskel!